Velkommen til denne tekniske guide om Lenovo ThinkPad. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din Lenovo ThinkPad ikke tænder, kan det skyldes flere faktorer såsom et defekt batteri, beskadiget strøm-kroneredsløb eller problemer med hovedkortet. Det er vigtigt at få det repareret hurtigt, da det kan føre til yderligere skader, hvis det ignoreres. For at udføre reparationen skal du bruge en S-kronerugetrækker, et antistatisk håndled, en ny komponent og måske lidt isopropylalkohol til rengøring. Start med at slukke din Lenovo ThinkPad og frakoble strømkablet. Læg enheden på en blød overflade og brug S-kronerugetrækkeren til at fjerne S-kroneruerne på bagsiden. Vær forsigtig med ikke at tabe S-kroneruerne. Når bagsiden er åbnet, skal du finde batteriet. Det er normalt placeret i nederste del af enheden. Træk forsigtigt batteriet ud og læg det til side. Herefter skal du lokalisere strøm-kroneredsløbet, som ofte findes tæt på strømadapterporten. Hvis det ser beskadiget ud eller har brune pletter, er det sandsynligvis årsagen til problemet. For at fjerne det, skal du skille de tilsluttede kabler og S-kroneruer om kroneredsløbet. Husk at notere, hvor hver kabel går hen, så du kan tilslutte dem korrekt senere. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har fjernet det defekte komponent, skal du tage den nye og placere den i samme position. Sørg for, at alle kabler er tilsluttet korrekt, og S-kroneru det hele sammen igen. Test enheden ved at tilslutte strømkablet og tænde den for at se, om den fungerer. Hvis den tænder, så lykke til. Hvis ikke, skal du muligvis kontrollere, om alle forbindelser er synkronere, og at der ikke er andre underliggende problemer. For at undgå lignende problemer i fremtiden, anbefales det at holde din enhed ren og fri for støv, samt at synkronere, at den altid har tilstrækkelig strøm. Regelmæssig vedligeholdelse kan forlænge levetiden på din Lenovo ThinkPad. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.